Hej allesammen, i dag vil jeg lige hurtigt fortælle jer, at jeg har lavet en Facebook-side, så den må jeg gerne like, og der vil komme et link i beskrivelsesboksen, og ja, og så... De personer, der sagde hej, de er sådan morsomme. Og jeg drikker, det er den. Så vil jeg bare, når vi skal sove sammen. Men følg mig på Instagram også, og alt det der, så også så man også, følger også hende på Instagram. Så det kunne være dejligt. Så det var bare lige hurtigt webcam-video. Så, hej!